Hej Emilia. Hej Silke. I dag der vil vi snakke om filmen The Day After Tomorrow, klimaforandringer og tipping points. Vi vil først forklare, om naturkatastroferne i filmen er realistiske, og bagefter om fremtiden. Ja, er naturkatastroferne så realistiske? Altså i filmen sker der rigtig mange vilde ting, som for eksempel, at en kæmpe flodbølge rammer New York, der kommer superstorm, og folk fryser ihjel på få sekunder. Det ser jo spændende ud, men nu vil jeg altså forklare, hvad der egentlig er realistisk og hvad der ikke er. Jorden virker iskoldt på få dage. I filmen, der gør den. I virkeligheden er det lidt en anden sag. Når vi har klimaforandringer her på jorden, der tager det meget længere tid. Det kan tage år, årtier, århundreder, men der er ikke noget her på jorden, der kan få isen eller luften til at blive så kold, at mennesker de kan fryse ihjel. Det er så realistisk. Altså filmen er faktisk baseret på idéer fra rigtige forskere. Som for eksempel, at isen på Grønland den smelter, havene bliver varmere, og Golfstrømmen kan blive svagere. Og det vil sige, at Golfstrømmen det er en havstrøm, som der gør Europa varmere, og hvis den så stopper, så gør den så Europa koldere. Men det vil ske langsomt. Det sker ikke bare på en dag. Okay. Så hvis jeg forstår det rigtigt, så hvis du lægger en isterning på et bord, så smelter den langsomt, og den eksploderer ikke bare lige pludselig. Og er det også sådan med klimaet? Ja, sådan er det. Hej. Filmen den overdriver altså rigtig meget. Den gør det hurtigere og vildere for at få filmen til at være mere spændende. Men Emilia, hvad er tipping point så? Altså forestil dig, at du sidder på en stol og læner tilbage, men der sker ikke noget. Men hvis du læner for langt tilbage, så vælter du. Hvad er der så et tipping point i verden? Ja, altså for eksempel Grønlandsisen. Hvis den smelter, så kan det ikke stoppes igen, og så kommer der alt for meget vand. Det kan også være Amazonas, hvis træerne de forsvinder, så kan skoven ligesom dø, og så kommer der for lidt regn og for meget CO2. Det kan også være havstrømmen. Hvis de ændrer sig for meget, så ændrer klimaet sig. Og man kan lidt forklare det ved dominobrikker. Hvis der er en af de her dominobrikker, der vælter, så vælter hele lortet. Ja. Hvordan ligner fremtiden så filmen? Altså i filmen, så er den er meget ekstrem i forhold til virkeligheden. Som for eksempel i filmen viser de storme, oversvømmelser og kulde. Men i virkeligheden, så er der flere storme, mere regn og oversvømmelser, hedebølger, som ikke kun er kulde, og så smeltende is. Men forskellen er, at det går langsomt i virkeligheden i forhold til i filmen, og alt sker ikke på én gang. Skal man så være nervøs for de her tipping points? Nej, det skal du altså ikke. I filmen, der sker tingene meget, meget ekstremt. Men her på jorden, der sker det langsomt, så det vil sige, at vi fryser altså ikke til is i morgen. Okay. Det kommer til at ske over længere tid, men vi skal selvfølgelig være forsigtige nu og passe på vores jord. Så er filmen realistisk, eller er den ikke realistisk? Altså både og. Filmen er realistisk på grund af, at klimaet ændrer sig. Isen smelter, havstrømmene kan ændre sig, og tipping points findes. Og den er ikke realistisk, fordi alt går for hurtigt, og stormene er alt for ekstreme. Okay, så hvis jeg forstår det ret, så er filmen lidt ligesom en tegning af virkeligheden. Den viser egentlig det rigtige, men den gør det bare større og vildere. Ja. Hvis vi ikke passer på klimaet, så kan nogle af de her tipping points altså godt blive sådan nået. Men selvfølgelig er det alvorligt, men det er altså ikke som film, men vi skal stadig passe på. Okay, så forskellen det er bare, at i virkeligheden er der ikke nogen hovedperson, der redder alle til sidst. Det er os, der skal gøre noget. Tak fordi I så med.